Omar El-Hussein var ikke blevet radikaliseret, hvis han var vokset op i Bjerringbro. Og måske var Kundbypigen ikke blevet radikaliseret uden internettet. Og hvorfor er det lige Molenbæk og ikke de mange andre Bruxelles-forsteder, som har problemer med radikalisering? Det er nogle af de spørgsmål, jeg arbejder med i min forskning, og som jeg glæder mig til at diskutere videre på panel på folkemødet til sommer, sammen med blandt andet Søren Pape Poulsen.